Kasper, når I skifter plads og sådan noget, sørg for, at de forsvarer også ved det. Er I med på det? Ja. Tre minutter, jeg løber ind, og giver den her lidt luft. Det er to ting, drenge. To ting. En ting, det er vores første berøringer. Sapsus med, de ligger for langt fra os. Vores første berøringer. Sørg nu for, spænd i foden, så den ligger foran. Det er meget nemmere. Vi næsten alle vores første berøringer, de kommer til at ligge for langt fra os. Og så kommer de, altså overtager den. Næste ting, vores markeringer. Vi kommer til at sidde alt for langt fra dem. Pille, vi skal altså op og sidde tættere på. Vi skal være bedre til at snakke, og så op og sidde tæt. Er I med på det? Derudover så er der ikke nok. Der er ikke nok, der tilbyder sig for ham, der har bolden. Når man har indkast, så er det mest basale, det er, at der er en, der løber imod, en, der løber dybt, ikke? Alle de der ting, de mangler med at kalde og flytte sig fra hinanden. Det er ligesom om, når man har bolden derinde, når man tænker, at han skal sgu nok klare det. Jeg skal nok være en eller to, der lige kommer. Så skal I